Jeg hader bare sådan noget her. Godt, så tror jeg faktisk bare, den optager. Hvad er de største ledelsesmæssige udfordringer her på stedet, sådan som du ser dem? I øjeblikket? Jamen i øjeblikket, om det er sådan en aktuel sag, det er jo blandt andet, at vi har en del langtidssyge, og det gør jo, at man så må... Altså det årsskema, det burde sådan lidt rimelig fast hele året. Men i kraft af, der sker så mange omskift. Der sker også nogle skift med hensyn til LKT-elever og så videre. Så bruger man meget tid på det med skema og skemaændringer og ansat nye folk og så videre. Ja, så den praktiske dagligdag. Ja, den praktiske dagligdag. Men om det er den største det er en tidsmæssig udfordring, ikke også? Men der er selvfølgelig også en administrativ udfordring i kraft af, du skal holde sygesamtaler, du skal ringe og undersøge, og nogle gange er det måske ikke så tydeligt, hvorfor folk eller hvor lang tid sygdomsfraværet vil vare. Nej. Og også når man får lavet nogle aftaler med nogen, der kommer tilbage, og så kan de ikke komme tilbage alligevel. Så det fylder en del, der tager tid for noget andet. Hvis man så kigger på landsbyordningen som helhed, hvad er så den største udfordring, landsbyordningen har lige for tiden? Jamen så der er jo sygemeldte også langtidssygemeldte og sygemeldte i børnehaven også, så det er de samme problematikker, man sidder. Og så er der selvfølgelig, en udfordring er selvfølgelig også, det skal gerne økonomisk hænge sammen. Og hvis der er fire væk, og man så vil, og det er langtidssygdom, og man så vil ansætte nogle folk, så har man jo kun refusionen, der dækker 60% af lønudgiften. Så du er faktisk i underskud lige fra starten af, når du tager folk ind. Og det er jo, når man på sigt, når det er længerevarende, så er det mest i orden at tage nogle faste folk ind, og også uddannede folk. For børn, ellers bliver det noget forvirrende for børn at få nye tilfældige vikarer hele tiden. Det må man sige. Jeg har jo hørt, at bestyrelsen er i gang med at arbejde med en ny vision. Ja. Hvordan er det kommet i stand? Det er forældrene, som har fundet frem til, nu vil de gerne arbejde med visioner. Ja. Det er jo noget, man sådan løbende gør. Men det er den nye forældrebestyrelse har taget det som en af sine opgaver og arbejde med visioner. De har tidligere også, eller også har besluttet, at vi løbende har taget alle principperne op til nye principper og revision af gamle principper. Hvad tænker du om det arbejde, de har sat i gang? Det er udmærket. Vi skal bare sørge for, at tingene også bliver er realistiske, og at de kan omsættes til praksis i hvert fald. Ja. Og det kræver i hvert fald, at bestyrelsen husker på, at det er bestyrelsen, som skal tage udgangspunkt i de overordnede linjer, og ikke har den daglige gang på skolen, hvad der rører sig. Og det kan være en udfordring. Det kan være en udfordring, at en bestyrelse skal huske deres rolle. Og det er ikke en friskole. Det er i hvert fald noget af det, vi kæmper med, kan man sige. Det møder vi nogle gange med, at man skal huske dem på, hvad deres rolle er. Ja. Er der snakket om i bestyrelsen, hvordan personalet skal inddrages? Nej, ikke. Der er snakket om, at personalet skal igennem den samme proces, og man har jo udvalgt 4 temaer. I bestyrelsen har man taget udgangspunkt i 4 temaer. Og de 4 temaer, dem vil man ikke lægge ned over personale. Det vil sige, at personalet skal starte på scratch. Jeg tænker, det kunne måske have været en fordel, at man ligesom havde sagt, nu tager vi de her 4 temaer, og personalet også tog udgangspunkt i det. Men det der er kommet fra bestyrelsen, det har været sådan en meget åben. Og det er min bekymring, hvis man går ved siden af hinanden, fordi forældre tænker på en måde, og det er ikke sikkert, at personalet tænker på samme måde. Altså du tænker, der kan blive noget i at få de to grupper til at møde hinanden? Det svarer til, at man bygger en tunnel, man starter på hver sin ende, og så skulle den jo gerne mødes
Og den skulle helst ikke ramme ved siden af hinanden i hvert fald. Nej. Har du gjort dig nogle tanker om, hvad vores nye vision skal indeholde? Jamen, så vi har jo arbejdet med visioner i 20 år, men det man skal huske, det er jo, at man skal huske at putte. Kommunen har jo nogle politikker, man skal have ind i visionerne. Og man har vedtaget en sundhedspolitik, man har vedtaget en børne- og ungepolitik. Det er i hvert fald nogle politikker, der skal puttes ind i det. Ja, som skal afspejles i... De skal indgå i det i hvert fald. Og samtidig er der også noget, når vi snakker om personale, nogle arbejdsforhold og så videre. Der er det jo vigtigt at sige, det er jo ikke et bestyrelsesanliggende. Men det er jo i høj grad et overenskomstanliggende, eller aftaler, der er mellem medarbejdere og ledelse og så videre. Og så skal vores kerneopgave vel også skrives ind i... Jo, altså... og den tidligere missionen eller det, man skulle satse på, det er jo stort, der skal vi gå 4 år tilbage. Det er skolens overlevelse, og det drejer sig om at få nok elever, for det er det, der bliver målt på, det er der effektmål, så det basker. Og så er så mange elever over 100 eller derover, det er målet. Ja. Og det er det, der har været hovedmålet i hvert fald. Ja. Men for man når det tal, så skal det tilbud jo også være OK. Og en af de der hovedemner, man har taget op, det er jo et spørgsmål om PR og PR-arbejde og så videre. Og der har der været sket meget her de sidste 3-4-5 år i hvert fald. Ja, det må man sige. Der er noget der, hvor vi er godt med i hvert fald. Ja, der er vi nok over gennemsnittet i hvert fald. Og vi kan se, at den sidste forældrene er jo tilfredse med skolen, men forældretilfredshedsundersøgelsen viste jo, at vi lå nummer 1 blandt skoler, de 13 skoler i kommunen. Der ligger vi også fint. I SFO'en, der har vi nok den højeste tilslutning, altså fleste SFO-elever fra indskoling, 91,3%. Så vi har det, der hedder nogle tegn, eller nogle symboler, eller hvad man kalder det, på hvordan, så man kan læse omkring, om det går godt eller dårligt. Fordi jeg mener sagtens, man kan bruge forældretilfredshedsundersøgelsen, men hvis man ikke kan bruge den, så ved jeg snart ikke noget. Hvis man ikke kan bruge noget, hvor stor tilslutning er, hvis vores SFO var dårlig, så har det nok ikke så mange børn i den i hvert fald. Vi får flere og flere børn fra andre distrikter. Ja. Det er faktisk 35%. Hvad tænker du, der skal til for, at vi fastholder alle børn i vores distrikt her? Altså, jeg vil hellere sige, de børn, dem der bor i distriktet, der har jo ikke sket en ændring. Nej, det er der nemlig ikke. Der har vi ikke fået flere, men altså, der er vi, og det tror jeg har noget at gøre med flere ting. For det første er vi i en konkurrencesituation med Strandmølleskolen, og der er noget med Strandmølleskolen, det er noget, man skal, noget man vælger til. Jeg plejer at sige, det er fædrene, der vil gerne være med i det. Det er noget fællesskab der. Ja. Der får man det med. Og de forældre får vi jo ikke. Nej. Så er der dem i vores distrikt, der bor i, for eksempel i Aborg, bor i Turup, at de er måske tilflytter fra Assens. Og det vil sige, at de er lige så stor tilknytning til Assens, mere end de er til Salvorad, der ligger sådan i bagkanten. Ja. Så det har vi også snakket med bestyrelsen om, at opfordre bestyrelsen, det der I skal arbejde. I skal sørge for at få de lokale til at bakke op. Ja. Nu snakker man så meget om, at man skal bakke op. Lukke Brugsen godt nok, men hallen og idrætsforeningen, det er så også vigtigt, at lokale bakker skolen op. Og hvis de ikke gør det, så dør skolen. Fordi faren er, det der er sket i Gummerup nu, det er, at nu kommer der ikke så mange udefra. De søger andre steder, end der er konkurrence. Hvis vi mister dem udefra, jamen så er vi i høj grad lukningstruede. Ja. Nu mister den røde tråd, den. Nej, den vender jeg nok tilbage til. De sidste 5 år, må man jo sige, at vi har været igennem forandringer herude. Hvad tænker du, at det har betydet for vores forhold til lokalsamfundet, for personalegrupperne, for den enkelte medarbejder? Jo, men det er da helt, den er i kraft af, at lokalsamfundet, forældrene, bakker op. Nu kom menighedsrådet i går med gaver til både børn og forældre, eller børn og medarbejdere, og det har de gjort før.
og den anerkendelse, vi får, vi hører, vi bliver godt omdømt, det betyder utrolig meget for det. Der, hvor jeg synes, vi måske mangler noget, det er jo at få smeltet landsbyordningen sammen. Vi er stadigvæk meget skoledel, meget børnehavedel. Vi mangler det der med en forståelse. Jeg tror også, der mangler forståelse blandt medarbejderne. Gennemgående forståelse for det der fællesskab, der er. Ja. Det er stadigvæk lidt for adskilt. Vi er langt fremme i forhold til så mange andre, men der mangler et stykke vej nu. Ja. Tænker du, det er blevet mere opsplittet af alt det her ledelsesomstruktureringer, der har været de sidste 4 år? Jamen det er der helt, fordi børnehaven har der haft negativ betydning for det, fordi der var en anden stemning før ja. For 4 år siden, der var noget, der har været nogle ledelser, og så lavede man fælles med, det var heller ikke fremmende for fælles ledelse med Assenskolen, det var heller ikke fremmende for processen i hvert fald. Tidligere der har vi slået os meget på herude, at vi har den røde tråd. Ja. Fra børnehave til skole. Er den stadigvæk tydelig? Den er rimelig tydelig. Det er også noget, vi slår os på, hver gang der er besøg udefra, hver gang vi skriver noget, hver gang vi slår stillinger op, så omtaler vi den røde tråd. Og der er også sket noget, at der er flere klasser, men det kunne gøre meget mere, at klasser kommer over og samarbejder med børnehave. Nu er det coronatiden, har jo gjort at nogle vanskeligheder lige præcis med det der. Nu er det faktisk varet et halvt år, eller 3/4 år. Så nogle af de her traditioner har vi ikke kunne holde ved lige i hvert fald. Men de sociale arrangementer, der er det jo også vigtigt, at man sørger for, at det hele, at man holder med det samme, at man ikke klumper sig sammen og ikke laver kliker. Ja. Fordi det kan der måske nok være lidt tendens til nogle gange, at man laver klikedannelse. Er vi gode nok til at have vores vision og vores mission fremme som et arbejdsredskab? Nej. Men det gælder jo også. Det er vi ikke. Men det gælder jo også. Jeg ved da heller ikke, hvor meget, når vi fremlægger noget med og lægger noget omkring sundhedspolitik og kommunens sundhedspolitik og børne- og ungepolitik, hvor meget det bliver registreret og brugt. Nej, det ved jeg heller ikke. Det tror jeg ikke, det bliver brugt. Jeg tror, men vi skal passe på, at vi ikke lukker os ind i en glasklokke. Ja. Vi mangler noget udsyn en gang imellem i hvert fald. Det synes jeg nok, vi gør. Ja. Mangler vi også noget retning lige nu? Altså man kan sige, først så havde vi jo, at vi skulle overleve, og så havde vi skulle nå de 100 elever. Mm. Er målet tydeligt nu? Hvad er det, vi skal nå nu? Er vi gode nok til at arbejde hen imod? Vi er ikke nået mål med de 100 elever, fordi det er jo stadigvæk det, vi skal. Og der er vi udsat allerede til sommer. Der kan vi godt, vores LKT er også vigtigt, men det kan blive det. Få børn kan gøre, at det bliver indskrænket, og så er vi udsat på personalsiden i hvert fald. Og det er vi også med elevtal, det kan også svigte. Så det mål, det vil der stadigvæk være der. Men er vi gode nok til at have fokus på det i hverdagen? Er vi gode nok til sådan at spille bold op af det og sige, det er stadigvæk her, vi alle sammen skal hen? Det er vi ikke. Nej, det tror jeg ikke, vi er. Vi er nok også stadigvæk præget af, det hedder den privatpraktiserende lærer. Ja. Det tror jeg nok. Eller vi måske også lavet nogle teams, som er blevet kærlighedsteams. Ja. Hvor vi klumper os sammen om nogle klasser. Det tror jeg nok, og det vil måske ikke være så opmærksom på, men det jeg er blevet opmærksom på, at det ikke det giver en opsplitning i tingene. Har vi været for gode, eller har vi haft en tendens til at se den enkelte medarbejders bedste frem for skolens bedste nogle gange? Har vi for høj grad taget hensyn? Jeg tror nok, at i nogle situationer, der er vi, nogen vil kalde os for slappe, nogen vil kalde os for flinke. Der har vi nok kigget meget på, og kulturen bliver så efterhånden, at når man får nogle ting, så skal man have noget mere, ikke også? Og det har vi nok. Vi er nok meget flinke til at imødekomme personalehensyn. Måske for meget en gang imellem. Kunne man forestille sig, at det her arbejde med en ny vision, som skal implementeres forhåbentlig i forhold til børne- og ungepolitik og sundhedspolitik, skal implementeres med i dagligdagen, kan være med til at rykke fokus fra den enkelte medarbejder og over til stedet?
Jeg kan noget, der bekymrer mig lidt, det er faktisk en ny tjenestidsaftale. Det kan gøre, at vi er, hvor der ikke er den samme tilstedeværelse. At det kan forringe tingene. Fordi så kan vi kan godt komme ud i det, som var kendetegnet i tidligere tider, at man kommer og tager sine timer, og så tager man afsted igen. Og det svækker jo det fællesskab, der er. Ja, og som vi har brug for. Ja. Ja. Det kan jeg godt være bekymret for, de nye aftaler, hvad de giver. Ja. Hvad skal der til herude, tror du, for at vi får visionen implementeret som et redskab i vores dagligdag? Det kommer an på, hvordan visionen ser ud. Ikke? Ja. Den har vi jo i god grund ikke lavet retænkt endnu, kan man sige. Nej, altså jeg mener visionsarbejde måske skal det er måske at tydeliggøre og systematisere det, vi gør i forvejen. Så det bliver mere tydeligt, og vores politikere og for dem gjort opmærksomhed, fordi jeg tror da, alle vores politikere og aftaler og så videre, jeg tror nogle gange er der sådan en tendens til sådan nogen, der står i en mappe, eller nogen, der hænger på væggen, ikke altså. Ja. Det er nok ikke, og man synes måske heller ikke, det er vigtigt. Jeg synes nogle gange, vi burde nok være bedre til at hæve os op over nogle trin op, og kigge ligesom i helikopterperspektiv, hvordan vi gør det, fordi det en gang imellem er der meget daglig drift i hvert fald. Ja, så vi trænger til. Og man går meget op i, der er en tendens til, at man går meget op i ens eget job eller timetæller. Der er ikke så meget timetæller i, det er ikke så meget, men der er alligevel opgaver i hvert fald. Op i egne opgaver i hvert fald, frem for helheden. Tror du, det også har været en konsekvens af, at verden har været så omskiftelig herude de sidste 4 år? Som har gjort, at folk ligesom har sagt? Nej, jeg tror, det har også været der. Måske der værre tidligere. Okay, så du tænker faktisk, det er gået den anden vej? Ja, i vores luknings... Jeg synes tidligere, der var det, nu har jeg været der i 20 år, men da jeg kom, der var der meget mere privatpraktiserende. Der var noget fællesskab, men det var meget sådan på det sociale fællesskab, nogen, der har kendt hinanden i mange, mange år, ikke også? Ja. Men det er svært at sige, fordi det er ikke fordi, der er et god klima, der er godt at være, det tror jeg nok, folk generelt synes. Ellers var det jo heller ikke så mange år. Jo. Nej. Men vi mangler... Det er turbulente, der har været lidt for meget turbulens de sidste par år her. Ja. Og fra nogle udefrakommende ting. Det har også noget at gøre med nogle udfordrende elever. Det er noget med, vi har fået en tendens til en lidt anden forældresammensætning eller elevsammensætning. Det tror jeg også har betydet noget. Og så handler det vel også om fælles skoleledelse og ikke fælles skoleledelse og 4 forskellige børnehave-SFO-ledere i løbet af kort tid, og udskiftning i ledelsen og ledelsesstrukturen. Og... Det har altså de der 2 års samdrift med Assenskolen, det var ikke af det gode. Nej. Det tror jeg, hvis man spørger medarbejderne, det er 100% enige i hvert fald. Ja. Det var også noget, vi blev påtvunget. Ja. Godt. Jeg tror, det var det. Ja, du spurgte lidt ind, måske på systematisering.